Hej, hej. Jeg vil fortælle om en af barndomslandets store komponister, Snerle Pangolino. Han er født den 5. maj år 5528 i Revolando. I Vester Babil Vilago. Vester Babil Vilago hedder det. Det svarer til det jordiske år 1340. Han er altså i alt 524 år gammel i dag, 2012. I 2012 i jordisk forstand, altså. Men han jo altså, efter den måde, man siger alder på, i barndomslandet, så er han 11 år plus 513. Tilsyneladende alder 11 år. Han har skrevet 600 symfonier og 700 solistkoncerter. Og han har skrevet 500 strygeserenader og strygesuiter. Og selvfølgelig en hel masse anden musik. Også kammermusik. Han bor i Kimmerlamstrup i barndomslandet. I et stort hus, der kaldes Kimmerfelt. Det er sådan en stor herskersvilla, det er ikke noget slot. Men er sådan en meget stor herskersvilla, og med en mægtig grund. Sådan i udkanten af Kimmerlamstrup. Nu vil vi kunne det jo være godt at høre noget af hans musik, men det lader sig desværre ikke gøre, for jordkommunikationssatellitten har ikke tilladt, at man sender pædagogisk klassisk musik herfra. Så derfor det, vi vil gøre, det er, at han har dirigeret Økost Symfoniorkester. Og der dirigerer han Peterson Bergers ouverture til Frøsjøblomster. Og det kan vi høre. Så vi vil stille om til det. Økost er en by i barndomslandet, der minder meget om Aalborg. Det er også den nordligste by, større by i barndomslandet. Ja, men så hører vi på musikken. Hej hej.
Et ordet saga blev til den 26. april 1976. Der startede jeg skrivningen af manuskriptet. Dengang havde jeg hverken computer eller noget som helst. Jeg havde bare en gammel skrivemaskine. Og så havde jeg altså mulighed for fotokopi. Og de første fire kapitler blev skrevet på denne her måde. Omrids af planeten Pandoras saga. Og det var sådan lidt ubehjælpsomt og lidt klodset lavet. Med nogle meget dårlige fotokopier som illustrationer. Her er et meget dårligt fotokopi af den lille Henrik Hjort, lige efter han har fået neotenibehandling. Komponisten Vårløs Jætter. Det billede er faktisk bedre end det gamle billede, jeg har af ham. Men senere har jeg så fået lavet en farvetegning af ham. Drengen her er for øvrigt videnskabsmand og hedder Nero Rana. Men jeg har også sagaen. Opbevaret på anden måde, men lige netop skrevet i Words og opbevaret på harddisken, hvorfra det kan skrives ud, som vi har set det før. Med bindene er altså også opbevaret på CD-rom. Her er nummer 1, der indeholder de fire første kapitler plus kapitel 5. Det vil altså sige kronikker, og jeg kalder jo dem kronikker. Og
som CD-rommer kan... bindene også leveres ved salg. Bind 2. Sjette til tiende kronik står der. Bind 3. Her er prins Alabasa udenpå. Det bind, han optræder i. Kronik 10-15. Bind 4. Adoria Sække. Med spændende alkemistisk laboratorieapparatur udenpå. Og det er 15. kronik til 20. kronik. Bind 5, som ikke har været udskrevet endnu. Der er troldmanden Kydon Kolbir udenpå. Han er jo fra Skamperia. Derudover har jeg også på CD-rom et af de andre værker, som falder uden for hovedværkerne. Spøgerierne på Hjortekilde Gård. Når jeg handler om Henrik Hjorts tilværelse på sit slot. Der er to værker, der er lavet ud over hovedværkerne. De er op til seks bind, som det bliver. Men altså to hovedværker uden ud over det. Her har vi Julen på Hjortekilde Gård. Det omhandler Pierik Altokemelius
Per Alto Camelus oplevelse af sin første jul på Pedoria, hvor han opholder sig hos Henrik på Hjortekildegård. Det ejendommelige ved julen på Pedoria er jo, at den falder den 15. januar. Og hvorfor gør den det? Det er fordi Pedorias solhverv ligger den 15. januar. Og på Pedoria er julen en solhvervsfest. Pierik Alto Camelus var jo ligesom Henrik en indvandrer fra jorden, som var voksen og fik neutenibehandling. Så derfor var det spændende for ham at opleve denne første jul. Sådan ser teksten altså ud. Og endelig det førnævnte værk, Spøgerierne på Hjortekildegård. Hvor Henrik og Vigge har fået efterkommere. Hvor en skaldeslår, som her pryder forsiden, er i øvrigt en diskarneret dreng. Han spiller en stor rolle i fortællingen, men han er altså ikke fysisk. Men er blevet omkring de der 1500 år, inden han diskarnerede. Men derfor er han lige meget med i livet på planeten, som de levende børn er. Ja, nu siger jeg levende. Selvfølgelig er han også levende, selvom han ikke er fysisk. Trolde Vepsjart af Vepsjart-slægten. Det er Gladiolas søn med fagnen Gilti. Og altså Henrik Hjorts stedsøn. Og Fennik Hjort, også en elverdreng. Og det er Henriks søn.
Levkøj Løve er vækkes søn. Freja er gærdesmutte. Og det er Vægge Staddatter. Den stakkels Rhamnus Meise, som har måttet sove på et højere plan i 300 år på grund af en frygtelig trolds forbandelse. Og han kunne ikke komme videre til det plan, hvor han var i stand til at besøge jorden, imens han var diskarneret. Og derfor blev han et slags spøgelse. Men han blev hjulpet af Henrik og Vigge og deres sønner. En sokles-ekstraktor. Det kemiske apparat, der får meget betydning for de ting, Henrik og Vigge og børnene og deres børn foretager sig for at hjælpe med at fjerne den onde trold. Her er Berbrisk Knorhane. Og hans ven Mimus Panter. Det var Rhamnus Meises meget nære venner, som han efterhånden bliver genforenet med. Også når han reinkarnerer. Pjever og snuller. En trold og hans
samlever, Pjever er troldmand, og hans hjælp er nødvendig for, at man kan komme videre med at få fjernet den onde trold, som ikke er fysisk art. De har gemse. Den lille gårdejer, som har en gård i skovkanten, vest for Hjortekildegård. Så har de også en beaglehund, Piver. Men den har jeg ikke noget billede af. Ja, hej for denne gang. Se, Vækkes dejlige grønne pyltet bil. Det er i den, Henrik og Vække kører deres lange tur verden rundt for at besøge forskellige lande på planeten Pedoria. Det er en meget spændende rejse, hvor de oplever en masse forskellige ting. Hovedformålet med rejsen er at se nogle laboratorier, og dem får de også set. Men indimellem, der oplever de også en masse andre ting. Jeg vil tage en laserpind og vise den rute, de brugte, da de rejste ud af barndomslandet. Ja, her ser vi så kortet over barndomslandet. Vores dansktalende land. Jeg vil nu tage den der laserpegepind og så vise, hvilken vej Henrik og Vække kørte ud af landet. De starter i Vrinske, og den ligger der.
kørte de her hen til Muleposen, som jo er landets hovedstad. I Muleposen jagtog de jo de forskellige forsteder til storbyen. Og de har navne som Vestergramsenøer, Tænkebjerg, Muskerød, Glammerød, Vestnavle, Henkebjerg, Ulepøs, Kømmelby og Niphave. Det er altså svarende til, hvis man kørte i København og sagde Valby og Gentofte og Vandløse og så videre. Fra Muleposen kører de videre gennem landsdelen Gøb. Over byen Gøbsø. Og ud til Kavlevi. Det er så fra Kavlevi, de lader sig udskibe, men en luksusdamper for at tage til udlandet. De sejler så afsted gennem Balenehavet.